sætte pris på det. Jo, det er fint. Jeg har ikke selv forberedt mig på det, så jeg spurgte bare lige lidt bøvserne op med store sanger. Det er godt at høre, hvad andre mennesker oplever, når de kommer her. Vi bliver måske vant til det. Vi er jo vant til Guds nærvær, ikke også? Men det er godt at høre, når andre kommer, og de bare siger, her er Jesus, ligesom ene hun også oplevet. Jeg skal lige runde det op her. Jeg vil fortælle en ting til, som jeg har oplevet, eller vi har oplevet mig og Patrick for, ja, ikke i sidste uge, den uge, vi lige har haft, men en uge før, hvor vi havde sådan en lille mandetur, hvor vi sådan gik 20 km på Hervejen og snakkede lidt om livet, og dagen efter, så sov vi på en kro, i Røde Kro, jo på landet. Men det er sådan noget andet. Så gik vi en tur langs grænsen, vi gik den tur ved Hervejen, og vi kørte en tur langs grænsen, den tyske grænse der, hvor vi så kørte forbi alle de grænsestationer, der var, og bad, og det havde været længe ligget på mit hjerte, at vi skulle køre en tur der og bede. Vi endte så i Schackenborg Slot eller i Møgeltønder, fordi vi tænkte, jeg havde hørt om, der var faktisk 2 forskellige, der fortalte os, at der er en, der hedder mormor, hun har sådan en god lavkage. Så vi tænkte, nu så ligesom så laver vi arbejdet først, og så skulle det være med at blive velsignet, ikke også? Så vi kom af for tidligt, men vi holdt så bare vente til mormor, og lavkagen er klar udenfor. Og det var værd at køre efter, så hvis I kommer til Møgeltønder, så skal I gå ind til mormor. Hun er vældig sød og sælger nogle lavkager. Men Men før vi sådan set kom til sådan at snakke lidt tro med hende, så havde hun allerede velsignet og sagt, at vi havde købt 2 stykker lavkage, nu skal I simpelthen bare have noget mere, fordi, og så videre, så videre, så videre. Vi har bare blevet velsignet, og jeg har ikke kun gået og lægge mærke til, da vi sad og ventede der udenfor et øjeblik, at hun gjorde klar, at hun haltede lidt på det ene ben. Og det kan bare høre, at det hjemme, altså det der med, at vi har altså noget, og det er ikke kun mig, vi har noget, som kan hjælpe mennesker, som har som hende sådan nogle symptomer, ikke også? Det blev bare virkelig sådan, så al den tid, vi sådan sad derinde og drak kaffe, og hun kom og snakkede en gang med ud af det her lille køkken, sådan en lille bundhus, hvor man sådan skulle nærmest gå rundt med dukke i hovedet. Rigtig hyggeligt. Og hun gik lidt frem og tilbage fra køkkenet. Og det tænkte jeg, Jesus, hvad er det for, at I sagt det her? Fordi ja, det er ikke noget, der bare lige sådan, man lige ligger på højrebenet. Og der kom jo også andre gæster. Og det gør det jo ikke så ikke nemmere, vel? Men Patrick, han havde så betalt, og så gik vi ud for lige at sige farvel til det her med køkkenet, og så tænkte jeg, nej, jeg bliver simpelthen til at sige til hende, jeg kunne altså ikke undgå at lægge mærke til, at du haltede lidt. Og jeg er altså en kristen, og vi tror altså på, at vi beder for folk, så skal de hjælpe. Nej, sagde hun, det er jeg også en kristen, jeg bliver aftenbøn hver aften, så det må du rigtig gerne. Og hun får bare hen og sagde, yes, så jeg sætter det ned på stolen her. Nu tager hun blev opereret af sin hofte, og derfor havde hun ret meget forskel på sine ben, det vidste hun. Så det var derfor, hun haltede. Så hun satte sig ned, jeg bad for hende, og sådan så benene bare lige lange, hun rejste sig op. Og begyndte at gå, og så fik jeg allerede det første, hun skulle lyse op i hele hovedet, og så gav hun bare et knus. Nej, se lige her, og så gik hun videre, og så fik Patrick ordentligt klap bag i os, og så gav hun mig et knus der, så var hun bare helt vild, fordi hun haltede ikke mere. Og hvad havde jeg gjort? Jeg var blevet velsignet af lavkage, og så havde jeg bare gjort det, Jesus sagde, som alle kan gøre, hvis man ellers har formodet til det, og det var fantastisk. Jeg kunne ikke have det, men jeg ved bare, at jeg gik ud derfra, der var jeg så velsignet, for jeg var så taknemmelig for, at jeg har gjort det, Gud sagde til mig, og set hende blive brændt for friheden også. Halleluja, var det sjovt. Og så gode lavkage. Det var altså fedt. Du skulle også se den også. Nå, men det var ikke det, vi skulle snakke om i dag. Jeg hænger lidt fast i, på en eller anden måde i påsken. Og det gør vi jo så også som levende kirke, fordi vi har faktisk påske hver eneste dag, hver eneste søndag, og det fejrer vi, fordi det er jo det hele, det handler om Jesus, og det han har gjort for os. Men ellers er påsken jo en tid, hvor vi hygger og spiser og bruger tid med vores familie, men også hvor vi fejrer grundlaget for, at vi kan leve som Guds børn. I julen der fejrer vi, at han blev født. Jesus, han blev født fuldt ud som Gud, men også fuldt ud som menneske. Og det er det, der er så fantastisk for os, at det er begge dele. Så levede han og gik igennem alt, hvad vi som mennesker kan komme ud for. Og det er med til at se alt. Du er ikke et sted, hvor han ikke har været. Alt, hvad vi kan komme ud for, er glæder og sorger og udfordringer. Der har han været. Og han er blevet fristet. Der står der nemlig også. Det er ikke kun dig, der bliver fristet. Han bliver også fristet. Og han bliver udfordret i alt, hvad vi kan blive fristet i. For så at give sit liv på jorden. Giv sit liv for dig og mig. Et offer for det, som var en følge af Adam og Eva, deres fald, var et offer for alt, hvad vi selv har rodet sig ud i os. Bibelen kalder det faktisk for synd. Det er sådan lidt et fyreord. Men jeg kan godt lige oversætte det ord, fordi synd er jo bare alt det, der holder os på afstand, eller giver os afstand til Gud. Andet er der ikke det. Så kan vi jo selv gå op med os selv, hvad er det, der får mig på afstand, eller adskiller mig fra Gud. Det er det, Jesus han er båret, så vi behøver ikke have afstanden. Jesus han er nemlig båret til korset. Han trådte i stedet for os, for mig og for dig. Og det er den påske, vi fejrede. Det er den nye pagt på bedre løfter. Jesus han sagde, jeg vil give mit kød og mit blod, for at I kan leve.
Og så gav han os en advarsel og sagde, den giver jer, det er vores aftale, det er vores ligesom underskrevne aftale, vi har med hinanden, som I kan tage jævnligt. Nogle gør det faktisk ofte, fordi det er en rigtig fantastisk proklamation ind i den åndelige verden. Den aftale, den pagt, vi har med Jesus. Den påske, Jesus han gav, da han var samlet med sine disciple i Jerusalem, der hvor de var samlet, der var det faktisk den gamle påske, de var samlet om. De havde spist det påskemåltidet, fejret udgang af Egypten. Og den gamle pagt, den er ikke forsvundet, men den er et fundament for den pagt, eller den påske, vi står på nu. I det gamle testamente, den pagt, eller den påske, de faktisk fejrede, der kunne man kun få tilgivelse ved at slagte nogle dyr, og ofre dem, altså ofre deres blod. Og en gang om året, der gik øverste præsten. Han gik ind i det allerhelligste i tabernaklen. Det var det telt, de bragte med rundt, så længe de var nomader. Sidenhen så var de telt i Jerusalem. Der bragte øverste præsten det her blod ind. Både for at zone sine egne, men også for at zone folkets synder. Derved blev den synd, som de havde, den blev ikke fjernet, men den blev dækket til med de her dyreblod. Igen og igen måtte de gøre det. År efter år efter år. Det var ikke noget, man kunne gøre en gang, og så var det overstået. Og så ovenikøbet, så var det præsten, han måtte sikre sig, at det var et fejlfrit dyr, står der. Ellers ville offeret ikke blive accepteret, og man ville så ikke få Guds velsignelse. Men så sagde Gud til Abraham, der kommer en dag, hvor jeg vil give jer en ny pagt. En bedre pagt. En ny måde at ordne synd på. Jeg vil give jer en pagt, der gør endeligt op med synd. Johannes Døber, han stod en dag her, nede ved, hvad nu hedder den flod der? Jordanfloden. Og der kommer Jesus gående, og så siger Johannes sådan her. Næste dag så han Jesus komme hen imod sig, og så sagde han, se, det er Guds lam, som bærer verdens synd. Det står i Johannes 1:29. Guds lam. Johannes vidste, at det offer, Gud havde talt med Abraham om, det var ham der var lige der foran ham. Hvor vi stod lidt fra, det var Helligånden. Så Jesus, han var Guds forudsagte lam. Det står faktisk i Hebræerne 9:12. Og ikke med blod af bukke og kalve, men med sit eget blod, så gik han én gang for alle. Altså han gjorde op med det her med, at man hver eneste år skulle have en ypperste præst til at gå ind med noget dyreblod. Han gjorde op med én gang for alle, at bringe ind i det allerhelligste, og så vandt han evig forløsning, altså evig sejr over det her. Og det er den pagt, vi kan leve i. Han tog alle vores fejltagelser og svagheder, alle de gange, vi har klokket i det, og det vi kommer til at gøre i fremtiden også faktisk. Og så står der, hvis vi lægger mærke til det, så er det faktisk datid. Den gode nyhed er nemlig ikke, at han vil tilgive, men det er, at han allerede har gjort det. Så det behøver ikke at sige til ham, ved du ikke godt, men du skal bare komme til ham. Løft frem for ham det ting, han har kommet til at gøre. Prisen, den er betalt, så vi kan modtage hans nåde, modtage hans kærlighed, modtage hans tilgivelse. Der er i virkeligheden det her lidt mærkelige sjove billede, som man ser nogle gange, hvor der sidder djævel på det ene øre, og Helligånden eller Jesus på det andet øre også. Og ham der anklageren der, han vil garanteret fortælle dig det modsatte. Gud, han vil da ikke tilgive. Det du har gjort, du ved jo bedre, du gjorde det alligevel. Og det er nemt at komme til at tro dine øjne, han vil prøve at holde dig fast i. At leve med skyldfølelse eller med tyngde og uden begejstring for det fantastiske liv, vi alle sammen har givet. Men Guds søns blod, det blod har besejret fjenden. Og det er det, vi holder fast i. Når de her tanker, de her tilskyndelser om, at du ikke er god nok, og du duer ikke, og du har gjort så mange dumme ting, så husk på, at vi er dækket under Jesu blod. Det blod besejrer fjenden. Der står faktisk, at det blod knuste satans hoved. Det blod tog nøglerne til både døden og til helvede. Det blod får dæmonerne til at ryste, kan jeg godt sige. Og det er det blod, der åbner blindes øjne. Der får helbredet de lamme. Det er det blod, der fik stormen til at falde til ro. Det var det blod, som genoprettede kvinden, der blev grebet i ægteskabsbrud. Og det er det blod, som tilgiver de mennesker, der korsfæstede Jesus. Prøv at tænke sig dem, der lige har stået der og råbt korsfæster, tager det imod Jesus, så er det tilgivet. Ingen fejltagelser, vi har gjort, er for store til Jesu blod. Paulus siger det i 2. Korinther 5:1. For det er Gud, der i Kristus, altså Jesus, forlidte verden med sig selv, og ikke tilregnede dem deres overtrædelser. Første gang du bad om tilgivelse, der fik du det. Du behøver ikke komme hver eneste morgen, hver eneste søndag, eller hvad vi har at sige, Jesus vil ikke godt tilgive mig. Løft de ting frem for ham, og så er du tilgivet, på det gøre det igen. Men har du taget imod? Det er ligesom, hvis jeg giver dig en smuk, flot gave med et stort sløjf på, så kan du åbne den eller lade være. Har du taget imod den her tilgivelse? Gud, han har nemlig svaret, og han siger det sådan her, Hans Bergsen, det er kastet i glemsternes hav,
og der er fiskeri forbudt. Så lad være med at hive det frem igen. Man kan også sige det på en anden måde. I en bil, der er bakspejlet mindre end forruden. Og du kommer ind i den nye liv ikke ved at sidde og kigge i bakspejlet med at kigge ud af forruden også. Og så er det jo også farligt at sidde og køre igennem livet med at kigge i bakspejlet. Det er i hvert fald også, hvis du skal ud og køre. Det er ikke dem, der er chauffør, det ved det, hvis man kigger for meget derop, så er det lige pludselig, så kan der ske noget foran dig også. Så hold øje med frontruden. Se fremad i livet sammen med Jesus i stedet for. Du er løskøbt, du er kenderbrættet. Så lad os se fremad. Isaias han så det. Han sagde, der siger Helligånden ved Isaias, jeg udsletter dine overtrædelser som en sky, dine synder som en skyldag. Tænk på, at du vågner, og du kan måske ikke engang se til naboens hus. Så kommer solen, og med et, så er det klart. Tågen, den er bare blevet brændt væk af solen. Den har ikke flyttet sig, tågen. Den er bare væk, pist væk, den er opløst. Og vi lever alle sammen fejl. Ja, altså det er undtaget mig selvfølgelig, ikke? Nej. Nå, jeg vil godt lige høre efter. Nå, også dig. Anders også. Anders har levet ikke fejl. Men vi lever alle sammen fejl, ikke? Men der har været tider, hvor man kan sige, der har været tåge, og der har måske været skyer i vores liv. Men når vi giver til Jesus, så sker det ligesom med tåge. Så sker det ligesom med skyerne. Når solen kommer, så forsvinder de, så bliver de løst op. De bliver ikke bare flyttet. De bliver ikke bare dækket til, men de bliver simpelthen opløst. Hebræerne 8:12. Jeg tilgiver deres ret, og jeg husker ikke længere på deres synd. Så lad være med at gå og huske på det, som Gud han har glemt. Lad være med at hive det frem, som er destrueret. Hvis man kører noget ud på forbrænding, så bliver det destrueret, ikke også? Tænk på det på den måde. Det som måtte ligge der som nære, som man, hvis jeg nogle gange tænker på, hvordan jeg opdrager mine børn, så er der der ting, hvor jeg som fjenden har brugt på en frem og sige, var du en dårlig far. Så kan jeg bare sige, jeg kan ikke leve det op, men jeg kan give tilgivelse for det, og så kan jeg komme videre, ikke også? Og hvis vi holder fast i fortiden, så kommer der jo nye skyer, nye tågebanker. Men vi kan modtage hans offer. Og begynde at leve som et barn af Gud, og så lade solen skinne ind i vores liv hele tiden. Så behøver vi ikke at holde nede af det ting, der måtte være sket. I hundredvis af år, faktisk i 400 år, der var Israel i slaveri, og Gud han sendte plage efter plage over fjenden. For den der fjende her, så holdt dem tilbage. Farver, han ville ikke slippe dem. Det var ret fedt at slave, så kunne ikke selv at lave det beskidte arbejde. Så han kunne ikke sådan lige forestille sig, at de skulle sendes afsted. Men den sidste plage, det var, at alt førstefødte skulle blive slået ihjel den her nat. Men Gud han gav Israel, altså sit eget folk, en helt speciel vej til beskyttelse for det her. Og hver husstand, de skulle simpelthen, lad være med at falde over det der, hver husstand skulle tage et lam, et perfekt lam, et lam udefra. Og det her det, så skulle det ofres for dem og for deres hus, altså dem og deres familie. De skulle tage blodet, så skulle de smøre det på dørstolpen over og stolperne ned i siden. Og på den måde, så ville dødsingen gå forbi deres hus. Og de har nok været ret omhyggelige med det her, det vil jeg tro. Fordi det var vigtigt, det her også. De vidste, at de havde godt oplevet de andre 9 plager, nu er det så det sidste. Så de har nok været omhyggelige med det her. Men hvor inden dødsingen kom, og der var blod på dørstolperne, der gik den forbi. Der skete der ikke noget som helst med dem, der var derinde. De var beskyttet. Har du påkaldt Jesu blod over dit hus? Princippet det er stadigvæk det samme. Du påkalder blodet over dig, din familie, det du er blevet betroet, din besiddelse, hvad ved jeg du har, din kirke, din by, din vej, hvor du bor. Når fjenden han kommer og ser Jesu blod, så passerer han forbi. Da du tog imod eller accepterede det her offer, altså Jesus, Guds søn, givet for dig og mig, der er beskyttelse i det her. Intet våben formet imod dig skal nå sin mål, står der skrevet, ikke også? Og det er jo det, hvor man er dækket under blod, så der er intet våben. Der er en del ting, der bliver formet imod dig, det kan vi skal se i øjnene. Men intet våben formet imod Rolf skal nå sin mål, når han er dækket under Jesu blod. Halleluja. Der står faktisk om Job, at han bad for sine børn, og de blev dækket under Guds blod der på den tid. Og de var med til at sætte et hegn rundt om dem, altså til beskyttelse. Hvis blodet fra et lam, det kunne beskytte en hel nation, altså hele Israel, hvor meget mere kan så Jesu blod i den nye pagt ikke beskytte os. Og så siger jeg jo ikke, at der ikke kan nogle negative, dårlige ting, der kan komme ud, at vi kan komme ud for. Vi kan møde udfordringer. Men Josef han plejer at sige det, nu ikke var en anden. Gud han er god, han er med os, han er for os, og han kan vende alting, for det står der, at han kan vende alting til noget godt. Men det gør han ikke, hvis vi vender blikket bort fra ham. Men når vi vender blikket mod ham, selvom der er udfordringer,
så er det, at han kan komme til at vende de ting, vi står i, til noget, der er godt. Prøv at tænke sig det, hvor du står nu, og du tænker, det her det er altså ikke særlig fedt. Men hvis du bliver med at holde dit fokus på ham, det er ikke under hans blod, fordi han har løskøbt dig for de her ting, de her plager, de her ting, hvor der var ligge. Hold blikket på ham, og så kommer det godt ud igennem. Så vender han det til noget godt. Så er han faktisk med både i dalen, på bakken, på de lige veje, og hvor det ellers er. Det, som jeg faktisk sagde før, både når man er glad, men også når man er trist og ked af, hvad vi er. Og vi er faktisk ikke lovet et liv uden udfordringer og forfølgelser, men vi er lovet et liv, der er dækket af blodet, et hegn omkring os, løfter at stå på. Og når de ting her kommer, så mørkets kræfter, de er ikke påvirket af, hvad for en familie du er født i. Fordi du kommer til selv at tage stilling til det med Jesus. Det kan din far og mor ikke gøre for dig. De kommer heller ikke til at have betydning, hvad for en kirke du går i. Man bliver ikke en burger af at gå på McDonald's, men man kan godt komme til at ligne en, er det ikke det, plejer at sige? Så det kommer heller ikke til at afgøre, hvad for et land, om det er et kristent land eller et andet land. Hvem du kender, eller hvor mange gode gerninger du har gjort. Det påvirker kun af én ting, om mørkets magter har. De ryster i bukserne, når de ser dig, og det er Jesu blod. De er underlagte. De er under Jesu fødder. Og jeg ved godt, at han er hovedet, og vi er læme, så dermed er de også lagt under vores fødder. Det er derfor, når vi påkalder Jesu blod, der er en mægtig kraft i det. Og det er til hele livet. Det dækker alle områder. Der er ikke noget sådan, hvor man kan sige, det her det at vi kan vandre i de forudberedte gerninger, som Bibelen taler om, som Jesus han taler ved Nye Testamentet, som er muligt for dem, der følger ham. I Edens have igen, i 1. Mosebog, der står det sådan her. Til Adam sagde han, efter Adam og Eva havde syndet og vendt sig fra Gud, der sagde Gud til ham, fordi du lyttede til din kvinde og spiste den træ, jeg forbød dig at spise af, så skal jorden være forbandet for din skyld. Men møgen skal du skabe og føde alle dine dage. Tørn og tissen, prøv at se, det kommer ind igen. Tørn og tissen, det var den her bare på hovedet, også tørn og tissen, har du forladt mig. Hvorfor var han forladt? Gud, han er hellig. Han kan ikke være, hvor der er synd. Og netop der på korset har Jesus taget alt synd på sig. En og forladt selv af sin far. Og der står mellem den 6. og den 9. time, der faldt der mørke over hele jorden. Det er ikke normalt, for det var om dagen det her. Det var om formiddagen, så der blev totalt mørke, ligesom om natten. Og så i den 9. time, der råbte han, det er fuldbragt. Og så udåndede han. Men det var ikke helt slut endnu med blodet. Den 7. gang, det står sådan her i Johannes 19. En af soldaterne stak ham i siden med et spyd, og der kom straks vand og blod ud. Alt det blod, han havde givet, det blev bragt ind i himlen. Op til faderen, ind for tronen, op på alteret. Det som fjenden han troede var hans sejr, det blev det største nederlag. Jesu døde opstandelse, det er det største og mest fantastiske sejr i hele universets historie. Det bragte evig forløsning for dig og mig. Frihed fra synd og frihed fra dødens magt. Det løskøbte et hvert menneske, som vil tage imod Guds fuldbragte værk. Guds fuldkomne offer. Hans eget offernavn. Der er en mægtig kraft i Jesu blod. Og vi kan altså leve i frihed på grund af det her. For nogle år siden hjemme i vores stue, der var der nogen, man kunne besøge, der havde ikke. Vi sad omkring vores sofabord, og jeg ved ikke, vi skulle til at drikke en kop kaffe eller andet, jeg ved ikke, hvad det var. Men jeg glemmer det ikke, fordi lige med et, der var det som om, der var noget, der bare tog ene på halsen. Og hun slet ikke få luft. Det var virkelig mærkeligt. Det kom bare sådan, hun var slet ikke syg, der var intet i vejen. Lige med på sådan her, så er det som om, at der er nogen, der bare holdt på hendes luft, så hun ikke kunne trække vejret eller noget som helst andet. Og lige umiddelbart, så bliver man jo lidt for skrækket, ikke? Og så tænker man, hospitalet er ikke så langt væk, og ambulancer og hvad vi er. Så er det ligesom også at rejse sig bare sådan en tro ind i mig, og så tænker jeg, det her, det er ikke sygdom. Det er et angreb. Og så befalede jeg, at hendes luftveje skulle åbnes. Og det kan jeg gøre på grund af Jesu blod, og ikke på grund af, hvem jeg er. Men med det samme, så lukker de sig op. Det er jo vildt at opleve, hvordan det bliver givet, den autoritet bliver givet, fordi vi er i Jesus Kristus. At når vi handler på den, det er ikke nok at høre om, eller synes det lyder spændende, eller måske lidt mærkeligt med det blod. Men begynder du at handle på det, du er givet, og leve i det, så uanset hvad der kommer imod dig, fordi der er altså to verdener her. Den ene vil mere sådan noget godt, og den anden mere sådan måske noget, eller helt sikkert noget, der ikke er så godt. Men du har givet Jesu blod. Du har noget, der har købt dig fri, så du kan ikke finde dig i det her. Amen.